Det er en frygtelig historie, sagde en høne, og det er omme i den kant af byen, hvor historien ikke var passeret. Det er en frygtelig historie i hønsehuset. Jeg tør ikke sove alene i nat. Det er godt, vi er mange sammen på jalet. Og så fortalte hun, så fjerne rejste sig på de andre høns, og hanen lod kampen falde. Det er ganske vist. Men vi vil begynde med begyndelsen. Og den var i den anden kant af byen i et hønsehus. Solen gik ned, og hønsene fløj op. En af dem, hun var hvidfjeret og lavbenet, lagde sine alimenterede æg og var, som høne, respektabel i alle måder. I det hun kom til jals, pillede hun sig med næbet, og så faldt der en lille fjer af hende. Der gik den, sagde hun. Jo mere jeg piller mig, des dejligere bliver jeg nok. Og det var nu sagt i munterhed, for hun var det mundre sind mellem de høns, i øvrigt som sagt meget respektabel, og så sov hun. Mørkt var der rundt om. Høne sad ved høne, og den, som sad hende nærmest, sov ikke. Hun hørte, og hun hørte ikke, som man jo skal i denne verden for at leve i sin gode rolighed. Men sin anden naboerske måtte hun dog sige det. Hørte du, hvad der blev sagt? Jeg nævner ingen, men der er en høne, som vil plukke sig for at se godt ud. Var jeg hane, jeg ville foragte hende. Og lige oven over hønsene sad uglen med uglemand og uglebørn. Ja, de havde skarpe ører i den familie. De hørte hvert ord, som nabohønen sagde, og de rullede med øjnene, og ulemor viftede sig med vingerne. Hør bare ikke efter, men I hørte sagtens, hvad der blev sagt. Jeg hørte det med mine egne ører, og man skal høre meget, før de falder af. Der er en af hønsene, som i den grad har glemt, hvad der skikker sig en høne, at hun sidder og piller alle fjerne af sig, og lader hanen se på det. Brønne gardos enfant, sagde uglefar, det er ikke noget for børnene. Jeg vil dog fortælle genbo ule det. Det er sådan en agtværdig ule i omgang. Og så fløj mutter. Tudede de begge to, og det lige ned i genboens dueslag til duerne. Har I hørt det? Har I hørt det? Der er en høne, som har plukket alle fjerne af sig for hanens skyld. Hun fryser ihjel, om hun ikke er det. Hvor, kurrede duerne. I genboens gård. Jeg har så godt som selv set det. Det er næsten en upassende historie at fortælle, men det er ganske vist. Tror, vær det evige ord, sagde duerne og kurrede ned til deres hønsegård. Der er en høne, ja, der er somme, der siger, at der er to, som har plukket alle fjerne af sig, for ikke at se ud som de andre, og således vække hanens opmærksomhed. Det er et våbeligt spil, man kan forkøle sig og dø af feber, og de er døde begge to. Vågn op, galede hanen og fløj op på plankeværket. Søvnen sad ham endnu i øjnene, men han galede alligevel. Der er tre høns døde af ulykkelig kærlighed til en hane. De har plukket alle fjerne af sig. Det er en fæl historie. Jeg vil ikke beholde den. Lad gå videre, pev flagermusen, og hønsene klukkede, og hanerne galede. Lad gå videre. Og så for historien fra hønsehus til hønsehus, og til sidst, tilbage til stedet, hvor den egentlig var gået ud. Der er fem høns, hed det, som alle har plukket fjerne af sig for at vise, hvem af dem, der var blevet magrest af kærestesorg til hanen. Og så hakkede de hverandre til blods og faldt døde ned til skam og skændsel for deres familie og til stort tab for ejeren. Og hønen, som havde mistet den løse lille fjer, kendte naturligvis ikke sin egen historie igen. Og da hun var en respektabel høne, så sagde hun, jeg foragter de høns. Men der er flere af den slags. Slikt skal man ikke fortie, og jeg vil gøre mit til, at den historie kan komme i avisen, så går den landet over. Det har de høns fortjent, og familien med. Og det kom i avisen, og det blev trygt, og det er ganske vist.